Hej og velkommen til How to Ninja. Første regel er, at man skal gå på væggen. Så. Det var ret nemt. Anden regel er, at man skal have mange lommer til at være ninja. Tredje regel er, at man skal holde balance. Shit! Det kaldes balance shit. Regel nummer 4 er, at man skal kravle op i luften. Regel nummer 5 er, at man skal ride på en anaconda. Regel nummer 6 er, at man skal kunne løbe hurtigt. Det var det for How to Ninja. Hej, det var alt fra How to Ninja for denne gang. Hvis I gerne vil have mere fra How to Ninja, så like og skriv en kommentar.